Hvad har din mor gjort? Hvad har hun gjort? Hvad har din far gjort for at opnå noget så stort? De har fået dig, som har gået sin egen vej. Førstefødte 1 ud af 4 overgår alle piger. Hendes lange lyse lokker får drenge til at gå i chok. Hun fortryller alle gæster og får os til at synge i flok. Konfirmation. Hun ligner en million. Konfirmation. Hun ligner en million. Kan du huske bøn og råb, hvor vi lavede film? Du spillede en lille pige, som var rigtig god til at skrige. Kusinen Martadulla, navnet er fuld af gode minder fra vores tid på Herrets vej. Du er blevet konfirmeret, en rigtig konfirmandsteg. Vi ønsker dig held og lykke på livets landevej. Konfirmation. Hun ligner en million. Konfirmation. Hun ligner en million. Nu er du blevet stor, sidder der med far og mor. Vi er alle samlet her for at fejre dig i konfirmation. Hun ligner en million. Konfirmation. Hun ligner en